Dårligt lederskab har afledt nogle dårlige resultater. Vi vil gerne vise, hvor meget vi går op i det her i forhold til vores brand. Komme ud i en helt ny firmabil hos fru Jensen, det er bare en helt anden signalværdi, end at komme ud i en gammel smadret Ford. 100%. Jamen, velkommen til vores YouTube-kanal. Det her det er den første video ud af mange, hvor vi vil dokumentere rejsen fra Shining Stones, hvor vi er i dag, hvad for nogle udfordringer og ja, også alle de gode ting, som vi kommer til at opleve. I dag er ikke en virkelig speciel dag, men vi skal hen og have et møde med Thomas fra Vankompagniet, fordi han skal hjælpe os med at indrette vores 2 helt nye biler. Det her, det er fuldstændig et Lego-system. Vi kan bygge det fuldstændig, som vi gerne vil have det. Ja. Og så kan vi så se, hvad der er plads til ellers. Så måske hellere bare have en stor kabeltråd, som er fastmonteret et eller andet godt sted i bilen. Ja. Grunden til, at vi vil ændre det her i vores biler... Og investere alle de penge, som det nu koster at få indrettet dem, ikke? Nemlig. Men det er egentlig for at holde den der røde tråd igennem virksomheden. Når medarbejderen kommer ud og ser den her bil, jamen, så skal han kunne se, at der er en professionel rød tråd igennem hele virksomheden. Ja. De er med også deres arbejdsplads. Og lige så meget, når de kommer ud til fru Jensen, så har de ikke lyst til at kigge ind i en bil, der ligner noget, der er løgn. Så tænker man med det samme, gør jeg i hvert fald. Den her virksomhed her, de har ikke styr på det. Så der helst ikke er noget, der kan trænge ned under. Ja. Men den løsning kører vi med så. Ja. Det, som Frederik har nævnt med den røde tråd, er noget, som vi først har fundet ud af efter den her sæson, hvor at vi har fokuseret rigtig meget på omsætning og ikke super meget på at vedligeholde det brand, vi egentlig har. Vi har altid haft kunden i centrum, kunden i fokus, perfekt kundeservice osv. Og i år har vi bare oplevet, at med al den volumen, vi havde, vi har aldrig haft flere utilfredse kunder, end vi har haft i år. Det er her, og der er 230 volt udtag på. Forestil dig, at vandtanken slutter omkring her, ikke? Så laver man det bare med helt dybe skuffer, som går herfra og helt derover til. Som regel så er tanken meget tom eller fuld. Det man gør, det er, at man sætter nogle plader af lodret nede i tanken, ikke også? Det er lige fra, at kvaliteten ikke er god nok, fordi vi har haft så mange nye ansatte og oplæringer, til at kundeservicen ikke har været i top, fordi den også har været overlastet i forhold til, hvad vi havde forventet. Og det vi rigtig gerne vil, det er at sætte en ny standard i hjemmeservicefaget, som har været hele vores vision igennem det hele. Der kunne man jo godt sætte et lille reolsystem ind, ligesom det der. Så jeg vil sige, der burde den her være god. Den skærer vi så i den længde, der er plads til. Og det er alt sammen foregår bare ved, at du lige skubber det ind og så... Ja, så skal du tage den ind der, hvor den ikke kan komme ud. Jo. Prøv lige på igen. Der var den. En i top og en i bund. Det er blandt andet derfor, vores biler er folieret. Nu har vi kun én, der er folieret, men alle vores biler kommer til at blive 100% folieret. Ja. Der kommer til at være... Nu kommer der lige et tog. Kan man høre noget imens? Skal jeg bare køre? Ja, så vent lige til det. Okay, shit, den er også lang, mand. Nu kan jeg ikke lige præcis huske, hvor jeg kom fra. Nu kom der et 1 kilometer langt tog forbi. Men jeg tager lige en rød tråd med hensyn til, at brand er noget af det allervigtigste. Og vi har nogle forskellige dyder, behøver vi ikke at tale ind i nu. Men lige fra, at man ser vores online tilstedeværelse, som er meget skarp til, at man får et opkald fra en meget, meget sød kollega og medarbejder, til at en meget, meget sød medarbejder kommer ud og giver hånden og er rigtig høflig, til man ser en fuldt folieret bil, hvor der er styr på det. Og så det allervigtigste, at man leverer et resultat af den højeste kaliber, kan man sige. Og i og med, at vi ligesom laver den her indretning, er jo lige så meget også for at få noget medarbejderglæde. Ja. Fordi det er jo deres kørende kontor, det her. Ja. Så det er jo super vigtigt for dem, at de kan lide det, de ligesom møder ind til hver morgen. Ja. Grunden til, at bilerne ikke har set ud, som vi gerne vil have det, er fordi vi ikke har været dygtige nok til at skabe rammerne. Ja. For at sige, det er sådan her skal bilerne være, og lave den struktur. Så man kan sige, at en af hovedpunkterne i år for os, det er egentlig fokus på medarbejdere. Ja. Medarbejderens bil, medarbejderens trivsel. Men det er rigtigt, hvad Frederik siger, fordi i denne sæson har vi fokuseret rigtig meget på omsætning, og vi har troet, at det kommer naturligt. Altså, det kommer naturligt til medarbejderne, alt det her. Og vi har ikke brugt nok tid på træning, systemoptimering, alle de her ting, som vi nu har fundet ud af, okay, det er faktisk medarbejderne, der er nøglen i hele forretningen. Dårligt lederskab har afledt nogle dårlige resultater, og
det er det, vi kommer til at ændre for næste sæson. Vi vil skabe en kultur, hvor man bare synes, for det første er man pisse stolt af at være en del af det, men man også synes, det er fedt at være på arbejde. Ja. Det er også derfor, vi investerer i 2 spritnye firmabiler. I stedet for at købe noget, som vi før i tiden har gjort noget gammelt, så investerer vi nu i 2 helt nye Mercedes'er, så vi lige så stille udfaser den gamle flåde, og man faktisk får noget, der er mega hammerende lækkert at køre i også, ikke? Ja. Og så må vi jo så gå på kompromis, vil jeg sige. Vi har simpelthen ikke økonomien til at udskifte alle bilerne. Vores tanke med de nye biler og i forhold til sådan flådefordeling af medarbejderne kommer til at være lidt anderledes, end hvad branchen faktisk normalt gør, og hvad vi også har gjort. Fordi før, faktisk fra denne sæson og før i tiden, der har man altid arbejdet mandag til fredag. Man har fået sin egen firmabil med hjem, og det har ligesom været det. Hvor i 2026, altså vores næste sæson, vi er uden arbejde lige nu, siger jeg bare, så I må gerne støtte på MobilePay. Men der kommer det til at være sådan, at man arbejder 4 dage om ugen, og så roterer man på 2 biler. Det har vi gjort for at effektivisere driften, fordi så kan vi have 3 medarbejdere på 2 biler. Så man har faktisk 3 medarbejdere, der kører cirka de der 40 timer om ugen, og bruger kun 2 firmabiler på det. Ulempen er, at man skal møde ind på vores kontor og lære i Hvidovre, som vi også kommer til at se meget mere af, det vi er i gang med at få opbygget. Fordelen er, at vi meget nemmere kan få skabt en fed kultur, fordi vi ser hinanden i øjnene hver dag. Ja. Så der er fordele og ulemper ved det hele. Så på den måde, der sørger vi egentlig for, at vores medarbejdere, de sørger for at rotere på de her biler. Ja. Så arbejder de måske 4 dage i en af de nye Mercedes'er, så når de møder tilbage igen, jamen, så kører de måske 2 dage i en af de gamle følgesvende her. Ja. Ikke? På den måde, der sørger vi ligesom for, at alle kommer til at køre de nyere biler, men også de ældre biler. På den måde, der bliver der ikke lavet noget forskelsbehandling. Ja. Og vi stille og roligt kan få flyttet os hen til kun at køre nye biler. Ja, præcis. Og igen, det her med nye biler, det er selvfølgelig for, nu kommer der et tog til, nu ser vi, det er selvfølgelig for medarbejderglæden, men det er også fordi, vi vil gerne vise, hvor meget vi går op i det her i forhold til vores brand. At komme ud i en helt ny firmabil hos fru Jensen, som du talte om før, det er bare en helt anden signalværdi, end at komme ud i en gammel smadret Ford. 100%. Som I kan se her, der er overhovedet ikke styr på det. Det her, det er vores første bil, vi overhovedet har haft i virksomheden. Hun er ved at være 10 år gammel, vi har kun haft hende i 5 år, og er virkelig udkørt. En af de grunde til, at vi meget gerne vil få nogen til at hjælpe os med indretningen af de helt nye biler, det er faktisk for at undgå, at det kommer til at se sådan her ud. Fordi vi havde en klar overbevisning om, at jamen, selvfølgelig holder man bilerne rene, og har måske også erfaret, at når man selv kørte i bilerne, så blev de måske heller ikke holdt så rene, som man gerne vil. Det går stærkt. Ja, det går mega stærkt. Vi har med vand at gøre, kemi og sådan nogle ting. Så det var bare lige for at vise jer, hvordan det reelle billede er. Sådan her ser det ud, når der overhovedet ikke er styr på det. Vi kan også tage den bag, hvis det er. Lad os tage og kigge om bag. Ja, og som I kan se her, så er der også 2 helt nye bagdøre på, da der er kommet lidt buler i. Og det er jo igen det, at vi har fundet ud af, hvor vigtigt det egentlig er at have noget ekstra udstyr på vores biler til vores medarbejdere. Da den her, den har været ude for en del bakningsskader. Vi kan se, at der er 2 helt nye døre på uden folie. Og få skiftet de 2 nye døre, 50.000, heldigvis dækker forsikringen en del af det, da der er noget forsikringsskade indover. Ja. Men vi har simpelthen bare, vi har faktisk ikke haft kompetencerne og systemerne til at arbejde struktureret med, hvor vigtigt det egentlig er at holde sin firmabil ren og pæn. Fordi som vi har talt om, så det er jo vores medarbejders kontor, kan man sige. Det er også der, de det bruger der med meget at tid. have en fed indretning, så man gør hverdagen nemmere for sine medarbejdere. Ikke? Det er også super vigtigt. Helt sikkert. Det er også noget, vi har lært noget af i år. En af de ting, vi oplevede i år, vi har haft masser af udstyr til medarbejderne, faktisk værktøj og diverse ting i værktøjskasser. Men som I kan se her, det bliver jo hurtigt smidt ind, fordi vi har ikke skabt rammerne for, at de kan få succes i det faktisk. Det er der, den ligger. Det er ikke noget med dem at gøre, det er noget med, at vi ikke har været dygtige nok til at skabe de rammer og strukturer, der skal til, for at de ved, hvad de skal. Ikke? Der har været en dårlig kultur i forhold til indretning af de her biler, og hvordan man egentlig behandler sine biler. Ja, helt sikkert. Det ligger jo på os, kan man sige. Det er jo egentlig derfor, vi har taget kontakt til dem. Så har vi været nede hos Thomas fra Vankompagniet, og han har givet os nogle mega fede idéer til, hvordan de 2 nye biler kommer til at blive opbygget. Bolden er på deres banehalvdel, og vi venter ligesom bare på at høre fra dem
Og vi har fået en del at tænke over. Ja, det har vi. Vi har fået lidt at tænke over. Der har været mange nye sjove idéer, som vi aldrig selv helt var... Der var også den der, den var du ikke så meget vild med. Den der, man skulle... Der var noget kliksystem, som jeg ikke var synderligt meget fan af. Man skal være virkelig skarp. Jeg tror, det er et system, der kommer til at fungere. Ja, det er helt sikkert. Så hvis det er noget, I vil se mere af, så abonner på kanalen. Den er helt ny, så vi vil meget gerne høre jeres inputs til, hvad vi kan gøre bedre, og hvad I godt kunne tænke jer at vide mere om. Og husk at subscribe. Husk at subscribe. Er det ikke det, vi siger? Og så kører vi. Tak for den her gang. Vi ses!